13 hunderacer er så farlige, mener regeringen, at de fortsat skal være forbudt. Selvom hundeloven skal revideres, skal der ikke ændres på listen over de forbudte racer. Ikke desto mindre viser tal, som P4 Sjælland har fået aktindsigt i, at flere af hundene på listen ikke er nær så farlige, som man kunne tro. Adskillige af de 13 racer, som fødevareministeren mener stadig skal være forbudt, har ikke et eneste skambid på samvittigheden. Hos Ina Olsen i Herlufmagle lunder hunde af racen Tornjak rundt. Den store hyrdehund er en af de 13 racer, der er forbudt herhjemme. Og hvis det står til fødevareminister Karen Hækkerup, så skal Tornjak sammen med 12 andre racer fortsat være forbudt, når hundeloven skal revideres. De er valgt fuldstændig tilfældigt, mener hundeejer Ina Olsen. Fødevareministeren har tidligere henvist til, at hunderacerne på forbudslisten står bag omkring 40% af skambidsepisoderne herhjemme de seneste 3 år. Men P4 Sjælland har fået aktindsigt i tallene, og af dem kan man se, at 8 af racerne ikke står bag et eneste skambid. En af de racer er Tornjakken. Jeg synes, det er meget chokerende, at vores politikere er bedøvende ligeglade med fakta. Da fødevareministeren holder efterårsferie, har vi ikke kunne få hendes forklaring på, hvorfor hun fortsat vil have de 8 hunderacer forbudt, når der ikke er statistisk belæg for at sige, at de er farlige. I Herlufmagle har de brugt høringsperioden på at forfatte et svar til fødevareministeren. Vi er stadigvæk i gang med høringssvarene, og de får det hele en gang til, og så håber vi, at de læser det. Hvis Tornjakken ikke bliver lovlig herhjemme, vil Ina Olsen tage konsekvensen. Når vi kan komme til det, så flytter vi til Sverige. Jeg synes, det er godt gjort, at man skal jages ud af sit eget land, og man har aldrig gjort noget forkert. I dag udløber høringsperioden for revisionen af hundeloven, så det er altså sidste frist, hvis man vil give sin mening til kende. Det var Christina Herluf Wulff fra P4 Sjælland, der stod for det indslag.